Ja, jeg har altså lige en, jeg gerne vil dele med jer her efter min lille hyggekop kaffe nede ved stranden. Jeg kom til at tænke på en ting, og det har noget at gøre med noget, der har været sket her i gruppen, hvor der var en, der havde nogle hurtige tanker om, hvad der egentlig sker her i kampagnegruppen og sådan noget. Og det er sådan egentlig, jeg kom frem til, det er noget, jeg gerne vil dele med jer, og det, jeg kalder det for misforstået hensynstagen. Min ekskæreste, børnenes papmor, hun og jeg var nede og handle på et tidspunkt, efter vi var gået fra hinanden, efter jeg havde mødt Judith. Og de to er rigtig, rigtig gode veninder i dag og ses jævnligt og sådan noget, så jeg har virkelig pisken over nakken, når de to er sammen. Men det gode ved det hele, det var, Marianne og mig, vi skulle ned og handle, og så går vi rundt og handler. Og så, da vi kommer derhen, og jeg skal have købt noget ost og noget, så kigger jeg over på Marianne, og så siger jeg til hende, ved du hvad, Marianne, nu er du jo flyttet. Så den her gang, der køber jeg simpelthen ost med lopper i. Altså med de her, hvad hedder sådan noget? Ja, I ved godt, de der små ting, der er i ost, de der små sort muselort der. Kom. Og så kigger hun så på mig, så siger hun så, jamen, jeg kan da godt lige komme. Og så blev jeg bare sådan helt chokket, fordi hver eneste gang, jeg havde været nede og handlet de sidste 6 år eller 7 år, der havde jeg købt ost uden lopper i, altså uden kommen i. Fordi Marianne på et tidspunkt havde sagt, at hun gerne ville have uden kommen. Og det vil sige, at jeg havde simpelthen ladet være med at købe kommenost, fordi jeg troede, at hun ikke kunne lide det. Og jeg har det sådan lidt ligesom på samme måde her med kampagnegruppen. Jeg har sgu sikkert været et enormt fjols og taget noget hensyn, som jeg ikke skulle. Men det der mener jeg. Jeg har været rigtig, rigtig dårlig til at fortælle om, at ja, jeg har simpelthen et sted, hvor man kan gå ud og rekvirere olie og købe olie og alt det her. Og ja, jeg sælger olie. Og grunden til, at jeg ikke har dyrket så meget med det, og det ved jeg, kan se her i gruppen, at jeg ikke har haft. Der er rigtig mange, der bliver helt overrasket. Nå, har du det? Og sådan. Jamen det var simpelthen, fordi jeg ville ikke risikere, at det blev til sådan en eller anden, hvor man bare troede, det var en eller anden salgsgruppe. Fordi det ser jeg jo desværre, at nogle ting udvikler sig til rundt omkring. Så derfor så har jeg sådan holdt rigtig, rigtig meget igen med det. Plus det, at Facebook lige pludselig, dengang jeg endelig lagde et eller andet frem, smed mig ud 3 gange 30 dage, tror jeg, det blev til, eller sådan noget. Men venner, det er slut. Og jeg har heller ikke nogen hensynstagen med hensyn til de ting, jeg lægger frem af produkter. I skal lige vide, at de ting, jeg lægger frem, det er noget over 4.000 brugere, de har lært mig, at det fungerer udmærket for dem. Og det kan godt være, at I kan se, at der er masser af endokær og sådan noget derude, men det er fordi, det var det, jeg startede med, og det har jeg forklaret i en anden video. Men for den sags skyld, så, jamen, der er jo fra 5 forskellige producenter til dem, der vil. Så slut med hensynstagen her. Nu får alle i gruppen at vide, at i kampagnegruppen, der har vi professionelle, der har vi en shop, der har vi, skaffer vi alle de olier og dyrker alt det, vi kan og så videre, i håb om, at nogen af jer derude, I får modet til at gå i gang. Og i princippet så er jeg hamrende ligeglad, hvor I handler hen. Bare I se efter at komme i gang. Jeg sidder for eksempel og guider mange, vejleder mange, som har handlet et andet sted. Hvorfor ikke? Altså når de ringer og spørger om hjælp, så får jeg den hjælp. Jeg har endda afvist, at folk de kunne købe ved mig, og det ved jeg, der er flere af jer derude, der kan bekræfte. Når der er nogen, der har ringet til mig og sagt, ja, Jan, kan jeg købe den der olie? Og så de samtidig fortæller, at de har 4 forskellige andre slags olier, der står derhjemme. Så slutter jeg med, så vil jeg ikke sælge noget til dem, fordi vi kan lige så godt bruge det, de har fra starten. Alt det der med at sætte fokus på at finde det der en unikke produkt og så videre der, glem det, venner. Det her, det gælder om at få brugt det, I har på den bedst mulige måde. Nå, det var bare lige det der med misforstået hensynstagen. Så fremover, så kommer der altså masser af ost med kommen her i kampagnegruppen. Bare lige det, jeg vil sige. Og tak for indspark i øvrigt med alle de her ting. Ha' en god dag. Hej.